Jeg synes, det giver mig rigtig meget, både personligt og fagligt. Jeg er rigtig glad for det, jeg laver, og det er dejligt at komme ned og træne en masse børn og unge mennesker, og også voksne for den sags skyld. Jeg har været på noget, der hedder Morgendagens Leder tilbage i efteråret, som udviklede både mine personlige kompetencer som træner, men også det faglige, fordi det gav et godt indblik i, hvordan man er som træner, og hvordan man kan blive bedre, analysere over, hvad det er, man gør, når man står på banen, og hvad fungerer ikke så godt. Og så få sat nogle undervisningsprincipper på og undervisningsmodeller, så man kan få, hvis lille Peter gerne vil lære at slå en god baghånd, at man så kan vise ham, hvordan man kan gøre det, og hvordan han kan blive bedre. Og også, at det skaber et socialt forum for børnene, at de synes, det er fedt at være en del af, og de kan få nye venner og nye bekendtskaber, og bare komme, og det kan være et frirum for dem at være med.